moderne forædlingsteknologi. Mennesker har gennem årtusinder forædlet vores afgrøder, først ved at lave simpel udvælgelse af de største og mest livskraftige eksemplarer af en plantart, og senere hen noget mere avanceret ved hjælp af krydsninger. Det sidste nye skud på stammen er, at vi nu kan lave genredigering, blandt andet med en teknologi, der hedder CRISPR-Cas. Og det betyder, at vi nu kan slukke og tænde for lige præcis de gener, vi gerne vil have. Men det ser ud til, at i Europa bliver netop den her teknologi bedømt som GMO. Og det er i virkeligheden bekymrende, fordi det betyder, at i Europa går vi ind på en vej, hvor vi nu regulerer på proces i stedet for på produkt. Og det betyder, at man kan have to fuldstændig ens planter, hvor den ene er ulovlig, fordi den er fremstillet ved en forkert forædlingsteknologi, versus en anden, som er frembragt ved en rigtig forædlingsteknologi. Og man kan ikke se forskel. Lidt kægt kan man sige, at det svarer til, at en robotsvejse bil vil være ulovlig, mens den samme bil, der er håndsvejse, vil være lovlig. For mig virker det her fuldstændig ulogisk.